Højt for træets grønne tår. Hvad sker der, sådan noget klamt? I dag er vi glade, fordi at jeg har taget min blå skytrøje på, og jeg har fået en tysk YouTuber med. Det er nemlig Ich heiße Morten, en... Ich bin eine Berliner und der ist reisen. YouTuberen. Mit deine 5.100 subscribers reisen auf die Deutschland. Ej, vi driller. Albert vil bare gerne have tyske serier, ikke? Lad være. Gerne nogle tyske over. Graverwurst. Nej. Pølser. Som I nok kan se, så er det ikke nogen tyske YouTuber. Det er vores allesammens fantastiske enhjørninge. Mikkel. Morten Mønster! Jeg er lige her, og du har et link nede i beskrivelsen til min kanal. Nej, det er Morten. Og i dag, der skal vi simpelthen lave noget af grineren. Og inden vi gør det, der skal mig og Morten lige meditere. Kom nu, Morten. Yeah. Det er sådan, vi gør det. Det er sådan, mig og Morten, vi får idéer til alle vores videoer. Vi sidder altid sådan der. Den video, som mig og Morten, vi laver i dag, det er simpelthen gæt et engelsk ord. Nu slår jeg et ord op, og så skal Morten gætte, hvad det er. Hvad? Det var ikke det. Okay, vi drejer. Vi skal simpelthen lave Touch My Body Challenge! Udfordringerne. Hvad snakker du om? Det er en udfordring. Nå ja. Vi skal lave Touch My Body Challenge, og hvis I ikke ved, hvad det går ud på, så går det simpelthen ud på, at Morten han skal binde øjnene. Jeg skal nyse. Albert! Kom. Ej, nu skal jeg ikke. Du kan ikke se, at jeg skal nyse, skal. Og så skal han simpelthen røre alle mulige mærkelige steder på min krop og gætte, hvad det er. Nej, det var ikke det. Jeg for, at jeg har nogle sjove steder, som Morten han skal mærke. Vi har da lavet en video ind på Mortens kanal. Jeg har set den. I behøver ikke se den. Hvor er cola, vi drikker? Har du fået den vigtig? Ej, Albert! Ej, hvad laver du? Hvad var det? Var det cola? Nej. Hvad var det, Albert? Det er sgu da ikke cola i hvert fald. Ej, den er hvid dyne, Albert. Altså, det... Lad nu være, Albert. Okay. Jeg ved... Morten, han er ready. Han har fået cola i håret. Ej, det var cola. Og hver gang, at Morten, han gætter forkert, så sker der ikke noget. Jo. Nej, hold kæft, Albert. Så skal Morten have min sok i hovedet. Ej, jo. Jeg larmer lige lidt. Ej, Albert, hvad laver du, mand? Hvad var det? Du skal jo tage min finger for helvede. Fucking fod, var det ikke? Albert, hvad var det? Det var sgu da... det var min skulder. Hvad laver du? Hvad snakker du om? Kom nu. Ej. Hvad var det? Det var din mund. Ej, hvor er du irriterende til at gætte det. Altså, jeg er jo kongen. Den gættede Morten, sådan er han. Han er bare the master. Nu skal du gætte den næste morgen. Kom nu her. Hvad laver du? Er det ikke din røv, vel? Ej, Albert, hvad er det? Stop, hvad er det? Albert, du har ikke fucking taget den ind i dit røvhul, vel? Tog du den ind i dit røvhul? Albert, Hvad er det? Skal jeg åbne øjnene? Nej. Mener du det? Var det dit røvhul? Nej. Var det dit fucking røvhul? Ja. Nej, Albert! Ej, Albert, jeg går så lige ud og vaske hænder. Prøv, Morten, han er så dårlig til den lege. Han troede, det var mit røvhul, men det var det ikke. Men jeg lover jer for, han får mit røvhul lige om lidt i fucking fjeset. Okay, og Morten, den gættede du jo ikke. Du skal have min sok i hovedet. Nej. Hvad? Ja, det var... Nu kommer næste. Ja. Den her, ja. Den bliver svær. Why not do it? Tag ikke ned din pik, vel? Nej. Albert, er det din fucking pik? Nej. Ej, Albert, er det din pik? Albert, mener du det der? Kom nu, Morten! Du skal gætte! Jeg gider ikke røg igen. Det er din pik. Åbn øjnene og kig! Ja, det er jo din pik. Nej, det var mellem min lår. Den tabte du. Sok. Okay, er du klar til næste morgen? Kom her. Albert. Nej, jeg ved ikke, hvad det der er. Det er din fucking armhul. Nej. Jo, det er. Nej. Du er helt våd. Stop, det er din armhul. Ved det, din armhul? Nej, det var min armhul. Nu skal du til den allersidste morgen. Og hvis du ikke gætter den her, så er du Danmarks dårligste YouTuber. Det har jo ikke noget med det at gøre, Albert. Jo. Tag bindet på, morgen. Nej, det var mig. Det er mig, der er populær. Lad os få det overstået. You got me feeling loco. Ej, Albert, lad være med at gå ned af. Du skal jo knække min fing. Albert, hvad var det? Lad nu være, det er ikke din røv igen. Nej. Ej, stop, Albert. Jeg ved, det er din røv igen. Så prøv lige at mærke ordentligt efter nu. Nej. Ej, Albert. Mærk, Morten. Ja, jeg kan ikke mærke noget. Ej, Albert. Albert, gå nu væk. Albert. Nej, mener du det der? Du vil bare have en fucking godt thumbnail, jo. Ej, har vi ikke haft det pissehyggeligt, Morten? Jo. Vi har... Jo, Sådan var det. Tak fordi I så med. Det var fucking grineren. Hvis I også vil se mig, der rører alle mulige steder på Morten, det var også... Ja, så skal I sætte mig. Det ligger ind på min kanal, tror jeg nok. Det var også rigtig klamt. Men jeg kender i hvert fald nogen, der skal ud og vaske hænder. Du skal også vaske dit ansigt. Du fik mit røv i hovedet, jo. Se alle de besværligheder, du gør for mig. Ud og vaske dit hoved. Oh my god. Til jer, der synes, videoen var lidt klam, det var den også lidt. Sorry for det. Men I må have det mega godt. Vi ses derude. Er du okay, Morten? Ja. Husk at smide et ordentligt stort like, hvis I synes, det var grineren. Hvis vi skal lave noget mere med Morten, så kan det være, at vi skal lave noget mere med Morten. Ja, det skal jeg nok ikke. Nej, nu er det nok. Nu snukker vi jer. Vi ses, hej! Hej.